Hej sammen, vi er lige tilbage igen. Jeg lige sætter mig selv som. Hej lige der, og vi sætter lige keep inventory til. Ja, fordi vi ved alle sammen, hvor irriterende det er, når man sådan dør, og så er det bare sådan. Ja. Det er meget træls. Vi kan finde en village. Ja. Bro, det var med slummer! Hvad med slummer, bro? What the Minecraft fix your game. Hvor var der bare sådan et hul ude af ingenting? Præcis. Jeg kan godt lide at slutte der. Jeg har fundet min. Let's go. Men jeg har bare ikke noget mad, så hvis jeg dør nu, så er det lige meget. Jeg vil bare gerne have sten. Og jeg kan godt lide ben. Derfor elsker jeg at sutte min ven sten. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Ja, men... Ja. Men du ved heller ikke, hvor min tissemand er, så... Jeg kan se din indtag, så jeg driver til dig. Nej, det kan du faktisk ikke. Jo. Nej, du snyder allerede. Nej, jeg viser din indtag. Stop med at tage mit sten! Du våger at mine mig, du våger. Hvad? Du skulle have mine dig, det lød lidt underligt. Jeg vil sådan slå en. Det er det samme. Adam vil gerne have, at jeg miner ham. Nej, ikke på den måde bare, altså. Jo, Adam, jeg ved ikke, du var på den måde. Og bare du ved, altså, vi har ikke nogen modpacks installeret. Bare så ikke undrer jeg sådan, de spiller bare normalt Minecraft, vi finder en, hvor der er mods i. Ja, slap dog af. Sidste gang vi prøvede det gik ikke så godt. Skal vi bare sige det? Ja, det gik ikke så godt. Ja, det var det, jeg lige sagde, men okay. What the hell? Oh my god, you look like it! Jeg kan ikke finish den sentence, eller vores video vil blive taget ned af internettet. Ja. Jesus Christ, Men mindre, hvis vi censurerer det. Ja, men mindre at vi gider at bruge sådan 10 timer på det, bare for at edit vores video. Hvilket vi ikke gider, fordi vi er lazy. Ja. Hvad fuck er det her for en lortespawn, mand? Det er et Tigerbiome, eller hvad fuck nu det er. Nej, det skulle da bare en deserted island, altså. Nå, nej, det er en savanne, Fortæl. Præcis. Ja tak, jeg faldt forward, jeg er sammen den samme farve. Okay alle sammen. Jeg har lige spørgsmål til jer. Det var et spørgsmål, som min klassekammerat stødte mig i dag. Gå kongen ud af døren til slottet, og gå trolden ud af skoven. Det rigtige svar er, at ridderen går ud af skoven. Nej, går ud af slottet, og det går kongen ikke. Og fordi det er ridderen, der skal beskytte kongen, for at trolden ikke tager kongen. Så ja. Hvis I forstår, hvad han siger, så sig det i chatten, for jeg fattede ikke en skid af det der. Ja, men det var et spørgsmål, en af mine klassekammerater stødte mig i dag. Og jeg har ikke mindst en seng, så godnat, buddy. Har du, bro? Det var nemt nok, jeg dræbte bare nogle får, jeg fandt, så tænkte jeg lige så godt bare lige kunne lave mig en barbecue. Den er gris lidt bacon. I skal ikke have chatten lige om lidt. What? Adam, get the fucking bed, bro. Jeg har ikke en seng. Det var bare søn, lav dig en. Fordi jeg har ikke fået nogen får nogen fuck det, altså bare find en seng, så svært er det altså ikke, vel? Jeg kan se dig, Oh my god, jeg fandt en armadillo, eller hvad det hedder. Hvis jeg siger det forkert, må jeg godt lige sige det, for jeg gider ikke lyde som en retarded abe. Jeg fandt en ko! Let's go! Jeg får mad lige nu, let's go! Ja, der er ko, du har ikke nogen rettigheder. Oh my god, så de der zombie, de tror de er ham. Kom her. Jeg vil tage alle køerne. Får! Jeg fandt et får, Adam. Kan de her zombier lige gå væk? Kan de her zombier lige gå væk? Gå væk med jer. Gå væk! Oh my god, der er jo folk overalt jo. Bare lad mig få mit fucking meat. Fint nok. Ja, nu dør jeg. Yay! Ej, nu skal jeg løbe hele vejen tilbage. Og nu tænker jeg sikkert, I snyder hvis I sådan bruger teleport, men det gør vi faktisk ikke, fordi hvad nu hvis der er en af os, der er virkelig langt væk, så ja.
Nå, så langt væk er jeg heller ikke, at jeg bare lige kan løbe. Det er bare sådan lige en 10-mile run, you know. Ja. Men det er fordi, jeg er Sigma Alpha Male, så derfor kaster jeg. Oh, hell no, that's too brain right. Fuck me. Fuck. God, jeg var lige ved at miste alt mit liv der. Jeg laver en ovn, så stege det her. Hvis du har kul, må du godt lige sige det, for jeg har ikke, og jeg har masser af mad på mig. Der er ikke kul, jeg er 3. Jeg starter med 3. Du sagde, du ikke havde kul. Det ved jeg godt. Der er missigter, gå med rammer skidt. Det skal jeg lidt, der er rigtig tit. Nej. Sigter godt, men rammer skidt. Nu skal jeg udskidt. Det er endnu en gang, bro. De har blomster sindssygt, dem tager jeg med mig. Jeg lige har tjekket så bliver. Baby zombie! Er der baby zombier? Ja, der var en baby zombie lige bag mig. Så kravle herop, bro. Så op herop. Crap. Nu kommer der en edderkop. Crap. Så sover vi. You wanna piece of this? Oh shit, for backup, jeg er halvhjert. Jeg er halvhjert. Ja, jeg har dræbt et brun får. Godt, kan du så skynde dig at lave en seng? Just gotta avoid those guys, you know, that's so easy. I am gonna die. And I still have a fucking, jeg fandt et outpost. Yeah. Crap, der er en baby zombie. Crap. Ja, det bliver ikke det. Adam bare sov. Jeg har et halvt hjerte. Ja, men der er et problem. Jeg har ikke en seng. Jeg har kun 2 uld. Bro, så kommer over til mig. Jeg har uld. By the way, jeg har skrevet noget på et nyt sprog. Hvad synes du? Jeg tager op. Og du våger at slå mig ned. Du våger. Undskyld, hvis det er noget sådan voldeligt, men altså, lidt chili. Ja, det er nogle gange, så skubber jeg Adam ned bare for sjov, og ja, bare lave en seng, og så you put your heart? Oh my god. Ja, oh my god, man. The monsters nearby. Yeah. Jeg har fandme ikke bare stået der, bare glo. Fucking dræb dem. Adam, jeg er et halvt hjerte. Ja, fandme også, bro. Okay, jeg har noget mad. Jeg kommer op med noget mad. Nej, nu falder min ovn så meget ned. Se, der var lyst til ned. Yeah. Okay. Der er en armadillo lige der. Ja, tak. Vi deler vores begge. Jeg tager det, og så tager du det andet. Mange tak. Wow. Bro, jeg er nede på næsten en hunger. Okay, bare tag det. Jeg har brug for mad. Giv mig det der mad, mand. Er det bare mig, der lød det der også som sådan et opera, eller hvad? Ja, jeg kan regenerate igen. Jeg er lige bange for, at jeg skulle dø der. Så snakker vi slet ikke om, fordi jeg faktisk var ved at dø. Let's go! Jeg kan ikke lade være med at måne. Inden jeg går, kommer jeg til at trykke på W-knappen. Så er jeg lige pludselig kommet ned. Sorry, my bad. Okay. Bro! Helt er svimt, altså. Bro kommer tilbage fra avance. Jeg prøver at slå den der edderkop ned. Ja, let's go, jeg har ramt den. I mellemtiden så står jeg her med. Jeg er ikke bare lækker. Jeg havde ikke glemt, at sådan kunne have lavet sin overfærdig Java edition. Det glemmer jeg hver eneste gang for at spille Bedrock. Mest. Vi skal så meget til det der outpost. Skal vi ikke bare bo i det der outpost? Og før jeg spørger mig, Adam, vi skal nok lægge linket til vores server i chatten. Hvis I gerne vil join os. Er det ikke rigtigt, Adam? Ja. Adam han er så logget ind lige nu, at han ikke engang kan... Nå, vil du have det her mad, Adam? Jeg har lidt her. Skål. Mange tak. Selv tak, det var så lidt.
Nå, skal vi se at få sovet lidt, så de der dumme zombier kan gå væk? Jeg kan sove! Okay, jeg kommer også lige op til os over. Jeg synes ikke bare, at chatten er god. Undskyld, jeg kom til mig ind i sengen, jeg kom til mig ind. Nå, nej, det var min ting. Det var foran din ovn. Ja. Og der stjal du min seng. Jeg stjal den ikke, den. Min seng er væk, så. Nej, den er ikke væk. Jeg har den faldt ned på jorden. Jeg giver den til dig. Og by the way, jeg tager lige din ovn med. Hvis du kommer ned til... Ja. Det er din ovn. Bro! Okay, her. Tak. Jeg kan faktisk lave mig en bue lige nu, hvis jeg vil, men jeg har ikke nogen arrows, så det er sådan lidt nok lidt weird. Nå, skal vi mod det der... Ja, godt. Jeg skal nok lige tage mig lidt sammen. Nu skal jeg lige vise, hvor professionel jeg faktisk er. Nå, kommer du, Adam? Ja, men jeg skal lige mine det her sten. Det er ikke så meget af det. Det er lige meget. Vi skal alligevel ikke bo, så det er ligegyldigt. Vi skulle... Outpost! Let's go! Outpost, let's go! Okay, hvad jeg sætter lige mit respawn på, han så ikke dør. Nye fiske. Sådan der. Nye fiske, tror jeg. Det ligner bare nogle nye fisk. Det ligner bare sådan nogle fisk, jeg ikke har set i Minecraft før. Adam, de der fisk, kom nu. Jeg er der! Ja! Hey bro, du ødelagde mit moment. Det kunne du bare sagt, at jeg ikke skulle. Jeg ser også dig, Adam, du må ikke dræbe ham og stoppe dig. Okay, jeg går op til toppen. Same. Gift så det der er i kisten. Det handler bare om at dipse så snart der er der. Der er 2 smithing plates. Let's go! Og så tager jeg noget, jeg tager de der carrots. Yes, jeg har en bottle of enchanting. Det hjælper mig sådan ikke særlig meget faktisk. Men nu har jeg også en chest, så nu skal jeg for at bruge det. Bare lidt Ved du mig, jeg glemte at hoppe, men jeg nåede det alligevel. Så jeg er god som Minecraft. Som jeg har sagt 10 gange nu. Ja. Jeg vil have det de der banner, men jeg går ikke uden et banner. What, de har virkelig mange scarecrows. Bro, bare tag scarecrowsene. Scare? Yes, det er jo basically reef, så det er jo gratis mad, hvis du tænker Men, på det. vi kan også lave Iron Golem, hvis vi har nok jern. Præcis. Hvorfor falder alle bare til... Okay, hvad er fuck it? Yay! Lander i vandet, fordi jeg er så god. Man skulle tro, jeg var Dream 2.0. Get it. Ja. Hello? Jeg tror måske, de bliver mere pissed over, hvis jeg ødelægger dem. Der var mit banner jo. Oh my god! Om der var sådan 1 centimeter for at ramme mit hoved. Ja. Misser. Bam! Hvad synes du så, Adam? Sejt. Jeg ved det var så sejt, at man burde lave det om til et meme. Memet burde hedde Get the fuck, dumbass. Ja, jeg havde ikke noget sejt navn i hovedet, okay? I skal ikke judge. Vi er så gode til Minecraft. Ja. Nu stjæler min seng igen. Nå, skal vi komme videre? Ja. Hvordan fuck overlevede du? Det ved jeg faktisk ikke. Nej, du stjal mit moment igen. Du kan bare sige, at du skal have dræbt ham, bro. Hvorfor skulle du have hoppet rundt om ham som en abe? Ja, fair nok. Jeg kan også, oh my god, read the room. Ham har jeg. Okay, wait, jeg lader ikke ødelægge det moment. Der er en til der. Ja, tak. Ham har du, jeg har ham her. Jeg tager Waterboy. Han nåede engang at skyde et skud, fordi han er så dum. Han lugter pis. Og jeg har ikke mere mad, og der er et hul lige her. Hvorfor troede jeg ikke det før? Men lederen er der, vi kan få Bad Omen jo. Vi laver en kombi på ham. Men hvad? Ja, skal vi drikke potion? Nej, ikke nu, sgu da. Okay. Ved en village, eller hvis vi sådan er ved en
hvad nu det hedder, sådan et trial chamber. Okay. Lige nu er jeg i gang med at cook op som beef. Because I am hungry. Ja. Jeg så bare sådan lige om, du ved bare, ja, du ved sådan lige, ja, sådan lidt. Sådan der. Ja, det er mit beef, hold da. Okay. Men I vidste har det der banner jo, men hvordan kan jeg tage på, bro? Ah, fuck. Er du dum? Du kan ikke tage et banner på, bro. Ja. Du var ret fedt, hvis du kunne, men det kan du ikke. Mojang, fix dit lort! Ja. Det kunne være fedt, så bare sådan bruge en banner, sådan en kappe eller sådan noget. Ja. Det kunne være ret dejligt. Men så jeg sådan, jeg tror faktisk lige, at jeg sætter sådan en lille base her. Nej, så går jeg lige ud og explore i mellemtiden, så hygger kødet til i mellemtiden. Skal vi se om der er en til duty over ham, tager jeg. Er du klar, nu skal du se en full on combo. Oh my god, jeg lavede en full on combo på ham, han skød mig ikke en eneste gang. Ja. Bro, skal til at spille lidt mere Fortnite. Nå, en armadillo! Au. Min økse blev lagt. Imagine. Bro, skær, bro. Oh my god, jeg kan se hver evig eneste ting, der er på det her banner. Det er faktisk sejt nok, men også lidt underligt, man kan det. Men Mojang, jeg judger ikke, okay? Kun nu hvor I skal I skal sådan lige fixe jeres game bare en lille smule med blandt andet måske at gøre hardcore til lidt mere mindre stressende. You know? Så måske sige, der er et antal gange, du kan dø, og så lad være med at slette deres verden, i stedet for bare, du ved, slette deres verden efter de døde en gang. Jeg ved godt, det er det underligt, men jeg gør det faktisk sådan, så jeg kan lave mig en wheat farm senere. Eller hvis vi er ved at dø under jorden. Der er endnu flere grise! Det var bare sødt. Kom her, Gulli! Gustav? Og mor gris eller hvad nu. Det her, det er jo verdens mest lort spawn nogensinde, jo. Det blev lige lavet om til bacon. Nå, det var de jeg lavede. Fiskekottelet, ja tak. Endnu en kottelet. Der er en... Wow! Der er en til ham her. Og der er også nogle derovre. Der er flere køer, vi skal have så meget mad som muligt, for jeg tænker bare, at vi sådan skal prøve at klare Minecraft. Så hurtigt som muligt. Yes. Jeg dræbte ham fra behind. Hey, coming from behind. Oh my Jesus Christ, altså. Jeg har lige lavet en helt ny økse, og den er allerede gået i stykker. Hvad med mere durability på ting, Mojang? Hvad med det? Yeah, dø med dig. Hvor er du god? Der er sygt mange kører der. Ham der. First try. Okay, jeg har rimelig meget mad lige nu. Jeg er good for now. Der er en kylling! Fuck, den ser flot ud! Nah! Du er nødt til at stræbe for at lave en pil. Ja, han drev det med, så jeg dræber Chimkins. Det kalder jeg kyllinger, jeg synes Chimkins lyder meget bedre end chickens. Og der er evigt vand igen. Yay! Evigt vand, det var noget vi elsker. Jeg så faktisk en mine her et eller andet sted. Hvis jeg lige kunne finde den igen, ville det være super dejligt. Der mistede jeg lige liv, det var rigtig dumt. Der er endnu en fucking indicator. Han kan lige sutte en tis. Kom her. Finish him. Hvor er den der mine hen? Jeg så en mine et andet sted. Der er en til ham her.
bare en kylling. Og Det var ikke, det var bare en armadillo. FK. Hvor er den? Ej, jeg fandt min. Her, let's go. Let's go, faktisk endelig sten. Der er sådan endelig noget, en kul. Jeg kan bare høre dig æde i baggrunden. Bare... Ja. Det her, det smager af creme. Og vi tænker, ham kan ikke lige lave sortis, det magter vi ikke. Okay? Det gider vi ikke. Ja, jeg kan sagtens. Okay, Adam vil gerne, jeg gider ikke, fordi jeg vil gerne spare på mit kul, så jeg kan lave mad, hvis jeg sidder i en lad være med at røre ved mig, step bro situation. Lapis lazuli. Fuck lapis lazuli, altså. Ja, hvis vi skal enchante. Ja, okay. Adam, prøv lige at komme og se. Jeg har stået her og minet det her i 5 minutter eller sådan noget. Okay. Og jeg har en halv stack. Og den bliver ved. Hvor meget... Fix jeres kul, Minecraft. Og vi ved alle sammen, at du kan ikke gå for et stykke kul, der bare ligger. Det ved vi godt. Sådan der, det var sådan lige 25 sekunder af mit liv, jeg aldrig får igen. Ja, godt. Lad os komme videre. Bacon! Jeg dræbte en gris. Det kunne vi godt høre, når du råber bacon! Så alle audience derude, hvis I tænker på bacon nu. Hvad fuck var det? Det var en creeper. Oh man. So we back in the manga. Oh my god, en creeper. Det er sjovt. Jeg skal dræbe den, Adam. Sjovt, det er sjovt, jeg exploded den, ikke? Men jeg er ikke blevet dræbt af den. Du tager ham der, jeg tager ham her. Get fucked, buddy. Fuck. Jeg har en arrow tilbage, Adam. Jeg vil gerne bruge den på noget vigtigt. Hvor er der nogen, jeg kan fysik sin udskød? Klar, klar. Du rører ikke, Adam. Jeg er misset. Jeg har et halvt en liv. Okay, nu er jeg også ved det. Der er by the way, der er to flotte ting, der hedder Spider-Man 1 og Spider-Man 2 efter dig. Ja, det kan jeg godt se. Og jeg hjælper dig. Okay. Der er ikke noget røg Adam på en inappropriate måde ud af mig. Keep going. Oh. Jo, vi kan. Der er intet. Jeg står bare heroppe og driver spider. Det er sgu da en perfekt spider-spawner. Han er løb. Meget swing fik jeg. Ikke nok. Zombie! Den der zombie. Ja, jeg har et liv tilbage, bro. Du forstår det ikke. Jeg har et halvt liv. Ja, jeg har et liv. Der misser, mand. Altså, I som lort. Yeah, nu har jeg et halvt hjert tilbage. Gemmer mig. Løber. Når lige regen præcis et halvt hjert til at blive skudt i røven. Ved du hvad, jeg er bare hoppet i havet. Virkelig? Ja. Det skulle da lidt et pussy move. Prøv at have et halvt liv. Jeg kan ligesom ikke lige bare spise nogen, der er efter mig. Au. Så derfor så hopper jeg bare ned i havet. Jamen, hvor er du henne? Det lækkede lige der. For det var meget farligt for mig. Fuck, er det en cave? Jeg så en cave lige før. Og nu er den bare væk. Come on. Hvor er du? Show yourself cave. Her. Oh fuck, oh crap, et skelet. Adam, jeg har fundet en cave, der er sikker. Nå, fedt.
Sæt din seng, sæt din seng, sæt din seng. Så sov. Vent. Skal nok. Oh, what the fuck? Nah, bro interrupted my beauty sleep. Get your pisse! Adam, kom her ind til mig lidt shit. Jeg har fundet en god cave, der muligvis godt kunne have de ting, vi skal bruge. Okay, TP. Ej, til dig. Adam, forestil dig der, prøv lige at se på det. Der kom en zombie herfra, ikke? Ja. Og den var brændende, så da den kom dernede, hvor du står nu, så slår den ihjel. Let's go, det er faktisk en fin nok cave der. Den er endnu mere skrald end de piger, jeg møder på center. Oh my days. Er det egentlig ikke noget med? Oh my god. Jeg kan bare høre alt det der spamming i bare. Ej, vi er good, ikke? Vi er good? Jo, vi er good. Yeah, jeg bliver ramt. Raw chicken. Jeg har sygt meget frugtchops. Undskyld, men det var bare min far, der... Jeg skal bare sige til min far, jeg optager. Det er jo bare... Nå, skal vi finde en god cave? Ja. En, der faktisk er stor nok til at have års i så godt, så laver vi en båd, og så sejler vi den der vej. Whatever den vej er, jeg er lidt ligeglad. Jeg har 2 arrows dog. I'm locked and loaded. Eller Locked and loaded. Så er det ikke en fed? Er det ikke fedt? Hvordan ser det ud, når man har sin crossbow? Ah, fedt. Det ser faktisk ret sjovt ud. Old Betsy. Old Betsy. Skød du bare ud mod havet? Ja. Kom. Og det gør jeg også, men jeg fik ikke noget ud af det. Minecraft, se, det er det, jeg siger, fik jeg spil. Nå, laver du en båd, så vi kan, hvordan fan? Jeg laver en båd. Smart er det. Og der kommer zombie bag dig med et jernsværd. Og han droppede ikke en pind. Jeg er en båd. Og så sejler vi. Vi sejler op, jeg er klar. Vi sejler op. Jeg kigger lige ned. Jeg kigger lige under vandet. Det gør jeg også. Sådan der, jeg kigger perfekt under vandet. Hvad? Der er ikke en skid. Det er bare et dybt hav. Og så bare lige vi kommer forbi The Ocean Monument. Det vil være lidt træls, og så får vi mining fatigue. Ja. Og så bliver vi også jumpscared den der ældre guardian. Vi sejler nedad igen. Men hvad? Er den der en rune? Er den en rune? Skal vi tjekke den? Ja, let's do it. Okay. Bare lige ud af båden først, og så skal jeg også lige i first person igen. Så hold kæft, hvad noget grumset på min skærm. Det er det sgu! Bro, drowns! Ingen af mig tridents dog, så det er fint nok, vi er good. Jeg har en fishing rod med luing et eller andet. Der, nu skal jeg op, nu dør jeg, nu drukner jeg. Den laver bare en dør. Jeg fik en fiskestang med lura 1, hvad end det er. Jeg bliver ordentligt nødt til at spise. Jeg bliver meget nødt til at spise. Bare hold vandet ud. Er du klar, jeg kommer? Altså, jeg bliver ordentligt meget nødt til at spise. Sæt dig i båden! Jamen, jeg skal lige have mit crafting table. Fuck dit crafting table. Nej, ikke fuck mit crafting table. Det er så fisker jeg bare i stedet, altså. Det skal være så besværligt. Jeg fik en fisk! Jeg fik en warcock, eller hvad det hedder. Whee! Vi gør sådan her. Ja, jeg sidder lige og fisker, du må lige vente lidt. Så ja. Så der hvor jeg får en chestplate lige nu.
Ja, der er blevet en fisk på, og jeg fik hvad var det, jeg fik der? Jeg fik ikke en pind. Fik du noget? Jeg har ikke engang lavet mig selv en fiskestang. Jeg har en fiskestang med lura 1. Hvad er lura 1? Ved jeg ikke. Og hvad er lura i det hele taget? Jeg hører, hvis du snor rundt i en anden, som du fisker, så er der større chance for, at du får en chestplate. Det kan jo selvfølgelig bare være fake. Jeg suger bare ind. Fake. Du stjæler mit lort hele tiden. What? Nej. Jeg kigger lige under vandet. Lad os op til 10. Okay, der er ikke noget. Jo, der er en rune. Hvorhen? Sådan lige under os. Ja, det ved vi alle sammen, hvad det betyder. Adventure time to find a Drake. Og altså, hvis jeg siger Adventure Time, så forstår I. Der er sgu da ikke nogen runes under os, og snart hvad hjælper han om? Det tror jeg, bro. Eneste der er, det er vand, og jeg kan... Vand er fint nok, men nu... Bortset fra, når man er ved at dø. Åbn døren. Men jeg skal jo ikke fiske under vandet. Den råber bare opad. Vel. Jeg kom til at sætte mit... Okay, jeg lavede en fiskestang. Og jeg lavede lige mig en til økse, fordi min økse er ved at gå i stykker. Ja, jeg var lige ved at dø, så jeg havde lige... Kom nu på den båd, for... Det er lige meget, jeg havde ikke mere... Nå jo, jeg havde stiv. Vent, så sek. Jeg svømmer ned og sætter Adam. Wait for me, daddy. Sådan der, hej. Aha. Okay. Jeg sagde, kom bare, sagde hej, hvad er det noget? Jeg var sådan... Hvor var den? Wait for me, daddy. Bare sådan... Okay, ja. Og jeg er officielt ikke mere mad, så jeg skal lige cooke min mad. Okay, jeg venter. Adam, prøv at se, er det ikke bare en fin underwater base, jeg har? Jo. Adam, jeg har faktisk lavet en underwater base, prøv at komme. Okay. Hvad synes du? Den er meget fed. Bortset fra, at ja. Det er den eneste downfall ved en underwater base. Det er lidt Okay. Vent, er det ikke noget med, at man kan lave sådan en smoker, eller hvad det hedder, for at det skal gå hurtigere? Eller er det bare mig, der er totalt dum? Ja, det tror jeg faktisk er rigtigt. Ja, jeg skal bruge stripped et eller andet. Okay, man kan bruge hvilken som helst form for wood, men du kan ikke bruge normal wood. Sådan, du kan ikke bruge oak, du kan ikke sådan bruge planks, du skal bruge... Ja. Ja, det var også bare fantastisk, når jeg ikke har noget som helst af det på mig. Ej, Adam, du må ikke gå, vi skal lave en underwater base via døre. Okay. Og klart, nu udlægger om crafting shop, og det går så meget væk. Nej, det gør det ikke. Kom ind! Kom ind! Adam, du må lige være dig, bye! At du, Men jo. Jeg kan ikke fange dig i min fiskestang, det er mega irriterende. Kom lige her, Adam, jeg kan lige fange dig med min fiskestang. To sek. Ja. Nå, jeg troede, jeg kunne fiske dig hen til mig. Og du er sådan en skat. Jeg har bygget videre, Yeah! Næste downfall, det er, at man nogle gange rører lidt ud i kanterne, men det er ligegyldigt. Værsgo. Mange tak. Det var så, du kunne lave... Ja! Men man kan ikke placere blokke, jo. Eller sådan, man kan godt placere blokke, men... Skal vi ikke bare gøre det her, når vi sådan finder en village? Og det her vi gør, så er det bare sådan her, vi bygger vores hus. Ja. Men vent, to sek, jeg er stille.
Stil lige her, stil lige her. Vi kukker. Øj, lad mig lige sætte de her døre tilbage også. Lad mig lige craft mange døre. Sådan. Ja, så har vi dem til senere. Ja. Fuck, jeg sætter den hele tiden forkert. Og det er low-key breaking my balls. Og så kan vi sige, at vi har sådan en hemmelig gang sådan nedenunder, hvor... Ja, så er det her. Ja, men det to sek. Eneste downfall, det er, at du sådan skal igennem det her, men det fikser vi hurtigt. Gør sådan her. Og så sætter vi den lige der. Og jeg kan stadig nå min ovn. Og det er jo fantastisk, når man lige præcis er færdig med sit mad. Nu skal jeg bare lige have min... Og vi har glemt den dør. Men hvordan har vi tænkt os at få lyserne? Fakler. Jeg er en fakkel. Ja, hvordan har du tænkt dig at sætte fakler op under vandet? Jeg mener i vores base. Det er sådan, hvordan har du tænkt dig at sætte fakler, når du er under vandet? Jeg mener i vores base, altså. Ja, altså vores base skal jo være under vandet. Okay, her. Loki, dog, det er en ret smart idé. Og det er sådan quick access og sådan noget. Ja. Så jeg bygger lige her. Skal vi ikke bare finde en... ja, det kan man jo godt. Nej, det kan man jo ikke, for det er kun sådan lige en lille tiny bit. Spus? Ja. Tornado! Let's go! Okay, vi bliver også lige nødt til at gøre her. Ja, Adam, skal vi ikke bare mine dørene nu, og så finde en village? Okay så. Det er jo 1000 IQ jo. Ja, og jeg ved faktisk, hvordan du kan lave en underwater base uden at bruge døre. Det er samme som jeg gjorde, eller hvad? Faktisk ret nemt. Og det er uden kommandoer. Okay. Du sætter bare døre, ikke? Og så bagefter, så placerer du blokke, og så bokser du dig selv inde, og så drainer du alt vandet. Og så kan du bygge videre på din underwater base. Okay. Altså, jeg tager lige nogle karameller. Jeg tager lige en karamel, fordi der lige har sidste skoledag, fordi jeg er lige brug for det. Oh my god, please, vi snart kommer til en village, jeg gider. Oh my, har du lavet det her til Infinite Water, eller hvad fuck? Og Adam, der er literally en... whatever det der lort er der. Hvad? Ja. Jeg tror min er shipwreck. Der det her... det var bare en helt normal klippe. Nå. Det var bare en helt normal klip. Jeg skal videre og take over dig. Jeg kommer lige at smide båden. Du styrer båden nu, jeg gider ikke at styre båden mere. Du styrer båden. Okay. Så kigger jeg under vandet. Okay, du gør det. Jeg skal bare lige lande den op. Perfekt. Sådan der. Indtil videre er der ikke noget. Er det ikke noget med, at man kan TP sig selv til en village? Eller er det bare mig, der... Jo, ja, det kan man godt, Bare gør det. Jeg magter ikke at vente længere. Okay, så. Okay. Og tjek os. I snyder jo, men... Vi bliver så nødt til at gøre det. Ja, mest fordi vi har sådan 10 år eller mere, ligesom alle andre YouTubere, jeg bliver skubbet ud af båden lige nu. Vent, er det ikke noget med, man kan... Vent. Nå, jeg tror, man kan sådan sætte ting på... Men er det ikke... Man kan sgu da bare lave et hus ud af båden. Okay, så. Jeg teleporterer mig lige her, så efter jeg bliver til... Nå, imens nu så fisker jeg bare. Jeg teleporterer lige, når jeg lige bliver teleporteret. Sådan.
Sådan der, nu fisker jeg. Rasmus, når jeg lige kommer op af det her hul, som jeg lige er blevet teleporteret i, så... Oh my god. Så er jeg også teleporteret lige. Okay. TP. Løb om panel til mig. Jeg stod faktisk lige og fiskede, men okay. Okay. Der er zombier. Hvem må jeg fanger i aften? En zombie! Og en blacksmith! En blacksmith! Det er så at se, hvad der er i kisten. Jo, by the way, Adam. Den her village har ikke rigtig rigtig noget vand i nærheden, så vi kan ikke rigtig lave en underwater base. Men Rasmus der var jo en bundle jo. Det ved jeg godt, jeg tog den. Okay. Og jeg er i gang med at fylde den med alt muligt lort. Men altså, vi vil jo gerne lave den der underwater base, ikke? Ja. Så skal vi jo finde noget, der er i nærheden af vand. Ja. Så det synes jeg, vi skal gøre. Det er sådan... Mindre der måske er en village i nærheden af vand. Og det er i hvert fald det, vi skulle bruge, hvis vi skal lave en underwater base. Ja. Vi kunne også lave en secret base. Ja. Men underwater er sejere, synes jeg. Ja. Men skal vi lige tjekke, om den her village overhovedet er i nærheden af noget som helst? Den er i nærheden af vand, den her village. Fedt. Det er bare lidt langt væk. Bare sådan en lille løbetur igennem sådan mørket. Det er lige meget, vi er Adam. Ja. Okay, jeg tror ikke, vi kan bruge det her. Ja, jo, det kan vi faktisk godt. Det kan vi godt. Det er præcis det, jeg mener. Fuck min dør, der er min dør. Prøv at komme ned til mig, Adam. Okay, vent. Hvor er du? Bare se efter mit name tag. Eller også kunne jeg også bare... Sådan der, jeg har allerede lavet en underwater base. Impressive. Og se, så det her, det er vores udgang og indgang, og det er så selve basen. Ja. Men ja, okay, jeg kan ikke mine der, fordi så skal det så, okay. Kan jeg mine her? Okay, jeg kan godt mine den her vej. Okay. Der stod, at du havde fået en achievement med, at du havde suited op. Hvad? Det stod der. Der stod der. Nej, det stod er mig. Det er mig? Ja. Har du set mine nye shoes? Har du set den? Er de ikke bare fede? Jo. Det er rigtig sådan Gucci. Det er Gucci og alt muligt. Det er slet ikke fordi det er jern. Det var det godt. Altså det jeg tænkte på, det var, hvordan skal vi få en bage sådan mad under vandet? Hvad? Hvordan er det, vi skal sådan, du ved, sådan, have en farm under vandet? Men hvem der er noget ved menneske, det behøver da ikke sunlight for at gro gøre det. Nå, men vi skal bare gøre vores base sådan virkelig stor. Altså... Det der skelet var lige være endt med. Ja. Der er blevet misset, fordi han tissede i sine bukser.
Åh, de fighter. Det skal hvem vinder. Den der vinder får 2 kroner. Hey, ham er Åh, Enderman. Det skal bare ikke tage. Det er bare min storebror, der taler. Ja, han jæber. Ja. Han er ude i Rodskov hver eneste dag, men det er okay. Ja, slet ikke, fordi han elsker mænd. Nå, skal vi gøre vores base klar? Altså, det vi mangler, det er jord til at kunne lave selve. Du skal ikke dræbe Enderman, Iron Golem, bro. For? Men han er vores ven, han er vores nye ven, han skal med på hver eneste adventure. Jamen, ja, altså bro. Jeg får også brug for noget jern. Ligesom dig. Ja, det er fuck dit jern, altså. Fuck det du behøver. Nå. Sprang Jeg kan synes bare på lige jern bare sådan stå og mine de her villagers jord, de bare sådan, sure, whatever bro, you can do that. Definitely not because we need that. No, we don't need it. Oh, der er sådan en character table, eller hvad det hedder, til en villager. Og vi skal finde ham der kan lave maps. Ham her skal vi trade med. Ja, du må godt skride med dig. Adam. Ham der har sådan laver kort, ikke? Det er ham, vi skal have. Ham skal vi have maxet op, så vi kan få vores kort til, du ved, de der steder der. Bro, du tog mit træ! Ja. Fuck dig. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke, Adam. Det var noget, jeg selv havde minet 2 sekunder før. Nej, det var du ikke. Jo, det gjorde jeg faktisk. Oh my god, jeg vil jeg havde en water bucket lige nu. Adam, kan du godt lige give os en water bucket? Hvorfor kan vi bare ikke lave den selv? Hvorfor kan vi bare ikke lave den selv? Fordi jeg ikke har noget som helst, der rimer på jern. Så bare vent indtil der spawner en Iron Golem. Hvis du havde en jern, ville du vide, at jeg ikke havde noget jern. Jamen, så venter vi på at spawne en Iron Golem. Alle sammen, I skal lige sige i chatten. Fordi jeg roastede Adam. Hvad var det, du roastede mig med? Fordi jeg sagde, hvis du havde en hjerne, så kunne du give mig noget jern. Aha! Bro, min joke var det med så sjovt sidst til. Jeg synes jeg også, at jeg griner bare sådan for sjov, bare sådan. Haha! Du havde en jern, vil du finde ud af, at jeg havde brug for en jernspand, for du ligner en and, og du skår og gokker en stor tissemand. Og det der skal vi lige klippe ud, det der var alt for meget overstræk. Ej, det var snakker du om, det var det da overhovedet ikke. Nå, ja, godt, nu har jeg lavet mig en lille hytte under, faktisk er det egentlig under vandet. Og hvor, jeg lagde min tis og pik og tis, altså. Ja, jeg ved godt, jeg lige sagde tis som 10.000 billioner og 30 trillioner gange, men jeg er lidt ligeglad. Og jeg er lidt ligeglad for... Jeg fandt en kiste, hvor der er æbler og potatoes i. Jeg skal bare lige... Hvis jeg lige må... Solipik? Nej tak. Jeg er ret sikker på at sige ja tak. Hvorfor vil jeg sige ja tak? Altså din tissemand, den er på størrelse med en lille nudel. Base effect, bro. Din tissemand er på størrelse med en nudel. Det er sådan... Altså, nudel. Ja, en lille nudel, som Nora han godt kan lide. Jeg kan jo bare ikke nævne Nora, fordi ja, det kan være alt sammen på den video, og han synes det er ret offensivt, vi taler om hans nationalitet, så Nora, hvis du ser på den her, hvis du ser den her video, ikke, så mener vi ikke ondt. Vi mener det ikke ondt. Nej, vi mener det slet ikke. Blame Mathias. Vi mener det slet ikke ondt, wink wink. Er det rigtigt, Rasmus? Blame Mathias. Wink wink. Men jeg ved ikke, hvad det er Mathias, vi taler om. Jeg er ret sikker på, at der kun er én Mathias i hele vores vennegruppe, så jeg er ret sikker på, at han ved det.
Det var med Mathias, vi taler ikke ondt om dig. Jeg mener bare for sjov, selvfølgelig blæmer I dig ikke. Vi blæmer ham for alting, bro. Don't stop the cap, det gør vi. Ja. Er I klar til at høre noget ASMR? Okay, ja, gør det. Så prøv det her. Prøv det her. Oh my days, jeg har prøvet for Dave, fordi jeg godt kan lide at være sammen med Dave. Det var ikke ASMR, det der. Jo, det var. Nej, det var bare Adam, der godt kan lide at være lidt freaky. Ah, det var sgu ASMR det der. Det var Adam Freaky Time. Adam, hvad synes du om min klokke? Ja, det synes jeg meget om. Du elsker min klokke, for du kan godt lide at... Ja, Ja, I gør selv sætningen færdig. ja. Jeg ved godt, du kan lide min klokke, fordi jeg godt lide at... Ja, I kan godt lide sætningen færdig i chatten. Ja. Hvis I ved, hvad han skulle til at sige, selvfølgelig. Ja, Det er jo ikke alle, der ved det. ja. Medmindre de har en stor bror, der er 18 eller over. Ja, som der sikkert sidder, så... Ja, PH. Der sidder sikkert og ser på OnlyFans. Ja. Og ser Sophie Rain. Det var 100% OnlyFans, jeg skulle til at sige. Nej, det er PH. Vent, kan jeg sætte et venner? Jeg kan sætte et venner over på en klokke! Fedt. Jeg prøver at komme ned og se basen, den ser slet ikke sådan helt handicappet ud. Okay, Og det siger jeg, mens jeg ved, at den ser helt handicappet ud. Jeg skulle lige måske have husket mine døre. Hvorfor kigger du i mine ting? nå, det er dine ting. Ah. Din lille weirdo, du kigger i mine ting. Og jeg skal nok lade min egen kiste. Ej, bare sjovt, bare sjovt. Du skal ikke om på jorden, sgu da. Hvad? Ikke om på jorden, det her skal min far. Okay. Caramba. Pornoprofiler. Porno. Hvor havde jeg? What? Prøv at finde noget jern, siden en vis person ikke gider give mig en jernspand. Og der er et jern lige så snart jeg siger det. Fordi jeg er så cracked at Fortnite, my guy. As my cousin Justin, he's going to Fortnite, my guy. Jeg kan godt lide sådan, jeg kan huske, at du lyttede hele tiden til de der sange en eller anden gang. Det var mærkeligt. Wow, to stykker jern, Minecraft, virkelig. Og Minecraft giver det også bare så generøst nogle gange, at I kun giver mig hele 2 jern. Ej, det er da alt for generøst af jer. Ej, det er alt for meget, Minecraft. Nu nok kan høre, så er jeg mega vred, og så fandt jeg lige et stykke jern, så snart jeg sagde, jeg var vred. Ja, Minecraft bare ikke her clickbait om. Der er endnu mere jern. Let's go. Jeg har lige lavet rum til mig selv. Det var bare synd, for jeg siger, vi sover sammen. Wait, what? Ikke på den gay måde, dog. Ja, vi færdig. Så svømmer jeg over til Adam og giver ham min Right. Lars, det sjove, jeg har ikke lagt mærke til, at jeg havde et crafting table, ikke? Og så kom jeg til at lave 2. Bro, det værd! Du tager min ting! Rasmus! Giv mig den! Bro, literally! Rasmus, giv mig den! Giv mig den, Rasmus, please! Det var synd. Jeg kan sagtens teleportere dig tilbage til mig selv. Altså, til dig. Giv mig den! Oh my days, tak. Yes, ja, det var præcis den plan, der. Let's go. Men... Giv mig den! Oh my god, cheating!
Den Rasmus, please, giv mig den. Jeg har den ikke længere. Jeg kommer til at droppe den ved Rådsborg. Det gjorde jeg. Hvor fanden gjorde du også der bare det, eller hvad? Hvor fanden gjorde du også bare det? Fordi jeg er lidt gelid. Du sagde, at give dig den, ikke? Så det gjorde jeg. Men så dræbte du mig også. Du skulle lige til at droppe, men så dræbte du mig. Jamen du kan bare sige, du havde droppet den. At du havde droppet den. Jeg sagde også lige, at jeg vent lidt også. Ja, det er ham, vi skal trade med. Han skal give os kort, fordi han er vores evige slave. Ja, jeg vil kalde ham Dave, bare fordi han er min slave. Dave's slave? Ja. Bare jeg står lige og fisker. Ja. Jeg står og fisker, for jeg kan godt lide mennesker. Og der fik jeg præcis et stykke kød. Ja, det var faktisk lige præcis det, jeg skulle have. Hvem er der på døren? Weirdo! Fisker. Og der har vi min flotte seng. Som jeg nu har tænkt mig at lave blå, fordi jeg godt kan lide at være blå. Let's go! Hvor siger du, let's go? Fordi jeg fanger en fisk. Jeg ved godt, det ikke er sejt, men altså. Er det først nu? Ja. What did you call me? You have no home, bed, or enchanted respawn ankit. How dare they call me black? Tolerate a life soul, så har jeg så ikke så lang tid, at det bare skal give fuld ikke også? Så bagefter så er det sut og hut. Men hvad? Nej. Jeg skulle til at skrive en... Jeg kom til at skrive 2 gange, det er fordi jeg kom til til at kopiere en ting. Oh my god, jeg ved det ikke. Skal jeg redde dig? Ej, så dårlig, altså jeg er ikke en pussy. Vi har jo nogle gange brug for hjælp, jo. Ej, jeg har ikke brug for hjælp, for jeg er så god fisk. Ja, det kan vi sagt, det kan du sagtens sige. Hvor kommer det, det her det er det mest curse, jeg nogensinde har gjort i Minecraft. Men det tog sig ikke. Jeg er faktisk lidt stolt af det. Hvad? Du må overtage en ting fra... Nej, jeg skal bare bede om dine potatoes, fordi jeg er i gang med den farm. Nå, okay, det kunne du bare have sagt. Det kunne du bare have sagt. Hvor kommer det her curse noget til? Jeg tror faktisk godt, du vil kunne lide det. Nej, det tog sig ikke. Se, har du noget andet? Nej, okay. Bare tjek, om du havde et eller andet, jeg kunne bruge til min farm. Okay, vent. Hey, chill! Hey, chill. Ja. Hvad synes du? Fedt. En anden grund kan jeg ikke se Good Respawn, men det håber vi bare er sket. Så jeg ikke sådan lige random dør, fordi en vis person tror, jeg sjæler hans stof med vilje. Det gjorde du faktisk også. Nej, det gjorde jeg den ved kunne hjælpe ikke. Sådan der, nu har jeg en dansband. Endelig nu kan jeg i det mindste komme i gang med min farm. Det tog kun sådan 24 timer. Jeg kunne fjerne landet for min... Adam? Ja. Hvorfor er dit rum fyldt med vand? Rasmus. Ja, tak! Ja, jeg står sådan lige ude med det. Se, Adam. Se, det er bare sådan noget, man sådan... Det er sådan lidt træt over, fordi det bare... Adam. Få nu styr på dit lort. Hvordan er det nu, man laver en bog? Nå, ja. Whole fight. Nej, det bliver jeg desværre ikke med af. Jeg skal lave en farm, yay! Bare sejre at lave en farm. Den ene side er kartofler, og den anden side er seaweed. Eller bare normal weed. Hvorfor kan jeg ikke placere noget her? What the hell? Nå. I det mindste har jeg en bedre farm end dig, så haha. Shut the fuck up. Hvad vil jeg lade bare lige gøre?
stjæle den og så løbe. Nej, bro, det er værd. Det var ret af der, men dør, den var så nødig. Oh my god. Hej. Rasmus, hvad var det der? Ikke noget. Rasmus, stop. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Det er måske et godt area. Hey, Rasmus, guess what? Jeg har taget de smithing templates. Come get them. Det var bare en dum dag, jeg nu har tænkt mig at udlægge dit hus. Nej, bro, nej. Stop. Okay, jeg skal nok lægge den tilbage, Rasmus. Jeg skal nok lægge den tilbage. Okay, så læg den tilbage. Nu. In this instant. Så stop med at stjæle mine ting. Det gjorde jeg heller ikke. Hvad tog du? Rasmus, fortæl det. Literally, jeg tog ikke noget som helst. Jo, hvorfor skulle jeg så se en eller anden ting fra min kiste forsvinde? Ja, det ved jeg ikke. Måske lækker spillet. How do I know? Nej, de gjorde det faktisk ikke. Det ved du ikke. Du stjal til noget fra mig, Rasmus. Jo, fuck. Jeg fik ikke nogen kyllinger i dem. Jeg fik ikke nogen chickens. Get out, please get out. Bro, gå fucking ud. Jamen, jeg lavede mit eget hus, bro. Stop. Bros, gå nu ud, Rasmus, gå nu ud. Du våger. Du har set det. Please gå ud. Jeg siger til dig, du må komme ind. Rasmus, søg. Det er ikke sjovt. Det synes jeg ikke sjovt. Rasmus, please. Rasmus, hold nu op. Okay, hvis How dare you, you monster. How dare you? How dare you? How dare you? I will send you to Jesus. What the f... Det er bare mit tingrum der så. Den skal ikke stå der. Nej, jeg synes heller, vi skal gøre sådan her, og så sådan her. Keeping it. Oh my god! Den der. Ja, må jeg komme ind? Kommer lige ind. Nej, må du ikke. Jeg vil bare lige sige noget til dig. Jeg siger dog nej. Jeg vil bare give noget brød. Så please gå nu ud. Okay, men... Ja, okay, men please gå ud. Ja. Og skriv denne video bare sådan 1 time, men det var sådan... Det er entertaining. Oh my god. Ja, selvfølgelig skal du sige det. Ja, det der var altså lidt under. Ja, prøv lige at regne de der blokke. Men jeg så ikke. Prøv lige. Nej, ikke nu. Gør det. Jeg bestemmer selv om jeg vil gøre det. Gør det. Så gør det for dig.
Hey Rasmus, jeg er lige her, Det var bare godt, fordi jeg tror, at spillet er glitchet lidt. Nå, det er dig, der gjort det. Det kunne jeg aldrig på. Bro, stop. Det var bare sjovt. Jeg nåede ikke også her. Hvad så? Bro. Hvad skete der med et rum? Jeg ved godt, det er dig, der gjort det, Rasmus, altså. Du har ikke nogen beviser. Hvor beviserne er de? Jeg er fandme ikke det, Hvor beviserne er en pænt. Hvad med en dobbeltdør, jeg så? Jeg mangler lige den ene, og den anden, og den tredje, og den fjerde, og den femte, og den sjette, og den syvende. Jeg holder så lige kæft. Altså, jeg har lavet sådan en dobbeltdør, som om det er en rigtig village, man kan se. Så nu skal vi igennem de 2 døre. Jamen, det er bare ikke brug for. Det var bare sødt, for jeg har ikke set mig fjerne det. Jamen, jeg kan fjerne det selv. Nej, det er forholdet på, det er en gave. Jamen, sådan, jeg har bare ikke brug for det. En gave? Jamen, jeg bestemmer simpelthen, at det skal være der. Bro, stop. Det, altså, det er ikke engang sjovt. Det er ikke engang sjovt. Hvad griner du så? Det var så sjovt, at det ikke var sjovt. Hvad er der mon bag den her? Hvad er der mon bag her til? Bro. What the f... Og prøv bare at gemme min kiste for dig. Du skal ikke gemme din kiste? Så lad være med at tage mine ting. Kunne der aldrig få at tage noget af din ting? Ej, hvad er det for noget? Du tog mine ting. Du skal være så uden. Du tog mine fucking ting. Jeg kunne aldrig finde på at tage dine ting. Jeg kunne aldrig finde på at de ville noget. At de ville noget, jeg tror jeg kunne tage dine ting. At de ville noget. Det kunne aldrig finde på. Sådan en dårlig ven er jeg altså ikke endnu, okay? Jeg kunne aldrig finde på at sætte dine ting. Jamen, det gjorde du lige før. Sådan, det har du gjort. Ej, det kunne jeg aldrig finde på. Det kunne jeg aldrig finde på, Adam. Det ved du også godt. Ja, du kender mig godt nok til, at jeg aldrig nogensinde i hele mit Minecraft-liv vil tage nogle af dine ting. Jamen, det har du lige gjort. Ej, det har jeg ikke. Det har jeg altså ikke, Adam. Det er bare noget, du tror, lille ven, ikke også? Det er bare noget, du tror. Ja, det har jeg ikke. Og by the way, jeg har stadig en brun seng, men jeg har en blå, så er det din seng, der mangler, eller hvad fanden? Kommer det hjælp? Jeg er godt nok snart vej, Adam. Men bare vil du sætte din seng. Bro, du skal... Hvad har du glemt din seng? Nå, okay. Bro. Bro, Hvad har jeg gjort? du har blokeret det til. Ja. Nej, i hvert fald ikke. Okay, hvad forklarer sig det der? Ikke. Jeg forklarer hvad? Det der. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Jeg tror, du har slået hovedet ved det, for jeg aner ikke, hvad jeg snakker om. Nå, gider du at sove? Okay. What the? Nej, jeg spawner uden, jeg spawner sådan udenfor, når jeg har sovet, ikke? Jeg spawner lidt lige udenfor.
crib er ikke så stort. Mit crib er ikke så stort. Jo, ja, min seng er der jo, men... Jeg kan sgu da ikke komme derind i det der lille tiny hul, vel? Jeg tror, du har fundet en midlertidig af mig lige til dig. Nå. Bro, du har ødelagt det hele, bro. Det er ligesom... Oh my god. Altså, du har ødelagt det hele, bro. Ja, hvordan fuck skulle du lave din mening, man? Altså. Det med... Nå, jeg troede, du havde fjernet de der ting, som man bare sådan store. Undskyld, Rasmus. Undskyld. Den er ikke over på den side, hver gang jeg har lov til at påveje. Hvis du ikke skal bruge de her rum, så vil jeg mit lede gerne bruge. Ja, du må gerne faktisk bruge det. Yeah. Slipper for at bruge udskisk. Men jeg har stadig lavet et lille sted derude, bare fordi, hvorfor ikke? Så jeg har min seng, laver mit lille respawn point. Point here. Så sætter jeg mine 4 ovner. De er sgu ikke så der, det er lidt grimt. Ligesom Adam. Fuck dig. Sådan der, og så sætter jeg mit crafting table. Det kan jeg altid godt bruge. Jeg kan altid godt bruge det crafting table. Det stiller jeg bare over i hjørnet. Og så laver jeg sådan her, så jeg faktisk kan komme ind i Adams low-ass hus. For du ved, midgets, de skal jo have meget. De skal ikke sådan, hvorfor er der sgu lige her? Du skal ikke gå kigge ind. Ja, jeg så sidder og giver dig en enkelt torch. Tak. By the way, her er dine koteletter for ovnen. Den havde du glemt, og du ved sådan... Ja. Ja. Jeg måske også lige lave mig et par kister. Fordi det løber jeg meget rundt der med. Det kan jeg gøre det der. Det kunne jeg, det var sgu jeg kan give. Nu er jeg lidt fuld af pik. Jeg ved godt, det er nogle gange bare fuld af pik. Ja. Gør du ikke det? Er du underlig? Jeg sagde ja. Nej, du er endnu mere underlig. Sådan der, nu har jeg en kiste. Ja. Se herude, der har jeg min farm. Der er sådan en rodkiste, for den bruger vi aldrig, fordi... En rodkiste. Okay. Og jeg synes bare fedt, jeg har sådan et minihus. Bare sådan et minihus. Det kan se, det er ikke et minihus, så du kommer til et større hus. Ja. Venter! Jeg skal ligesom mine her, ikke også? Okay. Rasmus, jeg slukker lige for videoen, fordi så den ikke bliver alt for lang. Okay, vi slukker lige for videoen, fordi altså... Jeg kan lige se sådan på min recorder, sådan på den der bjælke, at der sådan er gået 1 time. Så ja. Vi ses i næste video. Ses.